Jeg hedder Simon Gylling. Jeg er 27. Jeg er afsted som konstabel på hold 13 i 2012. En udsendelse til Afghanistan. Jeg valgte at blive udsendt af af personlige årsager, og 2, at jeg gerne ville hjælpe andre, hvilket jeg er glad for, at jeg gjorde. Man kunne se på de børn, man blandt andet hjalp, at de var glade for, at vi var der. De gamle, de var også glade for at være. Og det har da haft noget at sige, at jeg har været afsted. Specielt med høj lyd, når man kommer hjem til nytårsaften. Det er ikke lige altid det sjoveste, men det er jo noget, der hænger ved det. Jeg har været i Afghanistan en gang. Jeg var i Geresk i Helmand-området. Fattig by, ja. Men også en rig by på mange områder. Blandt andet deres marker. Men også rigt på børneliv og ja, der er så mange ting. Det er sgu svært at forklare. Jeg hedder Marianne, og min søn Simon har været udsendt til Afghanistan i 2012. Vores måde at støtte Simon på lige op til udsendelsen var nok, at vi var der for ham. Og han vidste, at vi var der for ham. Så det var vores måde bare at gøre det på. Min familie, de sagde ikke det store til, at jeg skulle udsendes, fordi det vidste de allerede, at jeg godt ville. Så der var opbakning omkring det. Selvom de ikke syntes, det var fedt. Og det, de har jo fået at vide en 8-9 måneder før vi skulle afsted. Fortalte jeg om det, og der har været opbakning hele vejen igennem, hvilket har været dejligt. Min families reaktion, da jeg kom hjem, var selvfølgelig, at de var glade for at se mig helt. Men også tanken om, om jeg har forandret mig, hvilket jeg har. Og der er stadig mange spørgsmål om, hvordan jeg havde det, og var jeg nu okay, og jeg led ikke noget stress eller noget som helst, hvilket var faktisk de mest stressende spørgsmål. Men reaktionen, den var god og dejlig. Det var meget stille og roligt nede på jorden, og ikke noget hype, ikke nogen fest eller noget som helst, hvilket jeg var glad for, så jeg bare kunne komme hjem og vende mig til en stille og rolig hverdag igen. Da han kom hjem, der var jeg jo glad, selvfølgelig. Jeg synes, det var dejligt, da han så endelig kom hjem helt fast. Hvis jeg skulle udstationeres igen, kommer der helt an på, hvem jeg skulle afsted med. Hvis det var med min gamle deling, så ville jeg ikke tøve med at sige ja. Så ville jeg helt klart gerne afsted igen. Men hvis det var med alle mulige andre, man ikke lige havde det forhold med, så ville jeg sige nej tak, så ville jeg hellere blive herhjemme og koncentrere mig om at være herhjemme. Men hvis der var nogen, der stod og manglede mig af mine kammerater, så ville jeg helt klart sige ja. Lad os tage afsted igen. Det har helt klart været det værd at være udsendt. Altså det vil jeg ikke lave om på. Min personlighed er blevet ændret, og mine holdninger er blevet ændret, og alt det gode, jeg vil have frem ved udsendelsen også, er faktisk kommet frem. Med alt det gode dernede, jo, det har været dejligt at se, at vi har gjort en forskel. Både for de lokale og politibetjentene, vi trænede. Men det har været knap så godt at komme så hjem, og så få at vide fra det næste hold, at det hele det er ved at blive kørt i sænk. Jeg forstår overhovedet ikke, at jeg tog til Afghanistan. Det var nok en af de bedste beslutninger, jeg har taget i det korte liv, jeg har haft indtil videre. Det har givet så meget, og oplevelserne, og specielt kammeratskabet, så det vil jeg aldrig nogensinde fortryde, at jeg har gjort. Jeg ved ikke, om det har været det værd, at Simon han drog i krig, men jeg vil ikke stoppe ham i det. Altså, han har prøvet det, og jeg vil da også sige, at han er nok blevet stærkere, men altså, det har også givet lidt ar på sjælen, tror jeg. Han har fået nogle lig i lasten efter det her, ikke også? For man kan mærke det på ham en gang imellem.